Hej og velkommen til det her Gold Tip, hvor jeg vil vise dig, hvordan du nemmest farmer en Deviate Hatchlings, som er et minipet, som dropper for Raptors i Wailing Caverns, som det eneste sted i WoW. De her Raptors minipets, de sælger rigtig godt. På min server, der ligger de omkring 1000 G lige nu. Også selvom de kom med patch 2.3, som efterhånden er ved at være noget tid siden. Så folk vil rigtig gerne betale rigtig mange penge for minipets. De her Raptors, dem er der 30 af i en Wailing Caverns. Du har 5 du kan løbe igennem Wailing Caverns 5 gange på en time. På grund af, at der bliver så restriktioner om, hvor mange instance man må tage på en time. Men det tager cirka kun 25 minutter at løbe igennem. Så ingen grund til at stresse. Ja, det er nemmest med level 80 class, som kan AoE og helst også tanking, fordi de kan godt slå ret hårdt. Men ellers så ja, good luck med farming, og ja, have fun and to be rich, lol.